Så sig det, som det er. Sig sådan her, skat, hvorfor vil du til USA? Det er kedeligt. Vi tager til Afrika. Jeg har bestilt billetter til Ghana. Der er lidt sukker på skeen, faktisk. Ja. Kid, du er jo fordi, og det er du hver eneste uge, du skal svare på nogle af lytternes spørgsmål. Du skal hjælpe dem med deres dilemmaer og problemer. Og der er kommet rigtig mange i den her uge. Sommeren er langt overstået, så der kommer også flere problemer. Mørket trækker tit problemer med sig. det var meget dystert. Det var meget Game of Thrones-agtigt, ja, det var det godt nok. Nej, men vi er klar til at kaste lidt lys over Danmark. Ja. Brevkasse. Hej, kid. I lørdags var jeg og tre gutter på en kæmpe bytur med masser af øl, vodka og snaps. Vi har længe snakket om at tage på roadtrip gennem Californien til Las Vegas. Det endte så med, at vi i vores kæmpe brandert fik bestilt flybilletterne. Problemet er nu, at min kæreste har snakket meget om, at hun gerne vil opleve Amerika for første gang sammen med mig. Hvordan får jeg det lige sagt, så hun er ok med det? Hun er i forvejen lidt mukken over min kæmpe fugletur i lørdags. Igen en tør type. Altså, det lyder til allerede, han starter med at sige, de har længe snakket om det, hans gamle venner. Så det vil sige, de snakker om det, før hun overhovedet var i billedet. Mm. Så selvfølgelig skal han på tur med vennerne til USA. Og plus, bortset fra det, altså den her Amerika-fascination, du har set det hele på Instagram. Alle danskere lige nu er i Las Vegas og hver sommer i New York. Fuck det, gør noget mere spændende, men tag med din dreng til Las Vegas, gør noget dumt, fint. Så sig det, som det er. Sig sådan her, skat, hvorfor vil du til USA? Det er kedeligt. Vi tager til Afrika. Jeg har bestilt billetter til Ghana. Der er lidt sukker på skeen, faktisk. Ja. Så hører vi her, hvad du har at sige til Liva, fordi hun skriver følgende. Hej, kid. Mit dilemma er, at jeg går på efterskole og har fransk. Vi havde en aflevering, hvor man skulle finde nogle svar. Jeg lavede min og sendte dem til to klassekammerater. De har så også sendt den videre. Jeg kan lide dig, Liva. Mm. Ja, hun hjælper lige lidt, ikke? Men hendes to klassekammerater så sender den videre til andre. Så kommer dagen, hvor vi får karakterer, og jeg får et firetal plus mange fejl. Dem, jeg har sendt opgaven til, får 7 plus superflot. Jeg synes sgu ikke, det er retfærdigt, når jeg har lavet opgaven. Men skal jeg stikke mine venner i ryggen og sige det til læreren? Jeg risikerer jo også selv at komme i fedtfad, hvis jeg siger det. Men Liva, du tænker slet ikke praktisk. Liva tænker slet ikke klogt. Så kunne hun sige til skolelæreren, hov, jeg sad med Maja i går. Og så sagde jeg til Maja, jeg har fået sygt dårlig karakter. Må se, hvad du har fået. Må se dine svar. Hov, men Maja havde de samme svar, som jeg havde. Hvorfor har jeg ikke fået det samme karakter som Maja? Mm. Jeg skal aldrig stikke nogen. Sådan. Ikke stik, no snitches! Ha' en rigtig dejlig mandag derude. P3.